jer og os alle sammen opmærksom på, at vi har det her forum, og hvad kan vi dog bruge det til, havde jeg sagt, bruge hinandens interesser og baggrunde til, men også det, at vi har muligheden for at få folk ind i det her forum og holde oplæg, sådan som er vores andet formål i dag, nemlig at give Arthur noget taletid til at starte med at prøve at introducere det her agentbaserede modellering for os. Men i første omgang, så... Undskyld. Det gik lige hurtigt nok. Undskyld, jeg lukkede lige. Det gør ikke noget. Nu tror jeg, vi fik starten på Arthurs, men egentlig ville vi gerne lige have jer til inden da, eller have os alle sammen til inden da, og overveje, hvad er det egentlig, man kan bruge sådan en netværksgruppe som den her til. Så det tror jeg vil lade dig, Jonas, om at gøre. Ja. Så prøver jeg lige at dele skærmen her. Kan I se den? Så tanken var her lige at høre lidt fra jer, som jo så har meldt jer ind i gruppen. Hvad er det, I godt kunne tænke jer at få ud af den her gruppe? Fordi nu sidder vi nogen sådan, fra lidt forskellige steder i gruppen, og vi har snakket sammen om, jamen, hvad er det, vi kan bruge den her gruppe til? Og så vil vi egentlig gerne have lidt input fra jer. Og nu havde vi planlagt med breakout rooms, og det tror jeg egentlig, vi stadigvæk vil gøre. Jeg skal bare lige... Jeg smider jer ind i to små grupper, hvor I lige kan diskutere det her. Så må I meget gerne lige skrive ind, og det behøver ikke at være langt og klogt, men lige skrive ind, hvad I snakker om på det her kortlink. Og det skal I nok lige have skrevet ned nu, eller huske på, hvordan den var, fordi lige om lidt, når jeg smider jer ud i grupperne, så kan I ikke se den. Spørgsmålene her, det er i den bedste af alle verdener. Hvad kunne jeg så ønske at få ud af det her netværk? Hvordan bruger vi hinanden bedst i netværket? Og ønsker til arrangementer i fremtiden. Og som jeg tænker det, så er det i hvert fald et håb også, at det ikke kun er sådan, at det er os fire, der sidder her og arrangerer, at det er os, der skal sende ting ud til jer, men at I faktisk også vil bruge hinanden i netværket. Og så prøve at tænke, hvordan er det, man gør det? Jonas, kunne du smide det der link ind i, kunne du smide linket ind i chatten? Kommentarerne. Yes. Ja. Hans, du havde et spørgsmål? Nej, det var bare et forslag om at gøre det fælles i stedet for nogle mindre breakout rooms. Det var interessant nok lige at høre, hvad os 4-5 gæster synes. Så, men det er jo bare et forslag. Jamen, det kunne da også godt være, at vi bare skulle gøre det. Hvor meget? Er det 4, vi har? Ja, lad os gøre det. Herinde, det var bare mere... Jamen, det er en god idé. Afkat, så... men, ja, lad os gøre det. Undskyld, jeg sidder lige og roder rundt med skærmene her. Jeg deler stadigvæk, ikke også? Så det var de der spørgsmål, vi godt kunne tænke os svar på. Skal vi så prøve at tage en runde, hvor man lige kan prøve at byde ind med noget? Vil du have lov at starte, Hans? Jamen, det altså grunden til at skulle tage det ud i gruppe, det var, at det kan være, at I synes, det er træls at sidde og diskutere det, mens vi er her. Det var sådan også tanken. Også. Nogle gange kan det være sådan lidt, tør jeg sige noget der? Så det var egentlig også for at give jer lidt fred fra os. Ja, det er jo ganske forståeligt, men på den anden side, så skal det jo nå jer i den sidste ende jo. Ja. Så jamen, det er faktisk ikke nogle spørgsmål, jeg havde overvejet på forhånd. Men det er klart noget der, hvor det er jo bare sådan en historisk betragtning, men der hvor det batter, det er jo tit, hvis man lige sidder sammen eller fysisk bevæger sig hen et andet sted, ikke? Og der er jo noget geografi i det. Nu er jeg selv fra Aarhus, ikke? Det kan jeg så forstå, at vi er flere i dag, og det er jo dejligt nemt, så er man tæt på Aarhus Universitet, ikke? Så for os der er det selvfølgelig oplagt, hvis man har noget kursusaktivitet eller lignende, eller netværksaktivitet for lærerne, ikke? Men ideelt set kunne man jo forestille sig arrangementer, hvor det også er muligt, at man har elever med, ikke? På en eller anden måde. Så er vi måske et skridt videre hen, ikke? Men det er jo et sted, hvor det for os i hvert fald giver mening at sige, der kan man måske komme ud af huset og give det noget pondus, ikke? Det var egentlig... Du siger i virkeligheden også, at hvis der foregår noget på en skole, der kunne være interessant, så lige husk at skrive ud i netværket og spørge, om der er nogen fra netværket, der kunne tænke sig at være med til et eller andet, som foregår hos jer i Aarhus for eksempel. Det kunne man sagtens forestille sig, ja.
Ja, er der en anden, der har nogle tanker? Det har jeg, hvis det er okay. Ja, endelig. Ja, altså, som sagt, jeg har nogen erfaring med simulering og programmering generelt, og jeg kunne godt tænke mig sådan lidt komme ud med det, og så sige, hvad ellers folk arbejder med rundt i gymnasier, med simulering generelt. Agentbaseret simulering er bare en lille del, en stor del af det, og jeg kunne godt tænke mig simpelthen at dele nogle erfaringer og vise noget, hvad vi har gjort, og jeg føler, og det sådan set de sidste mange år, der er en stor læringspotentiale i det. Det er nok derfor, jeg gør det. Der er sådan set ikke rigtig nogen, der har sagt det til mig, at jeg skulle simulere så mange ting i mine fag, men jeg bare føler, når jeg har undervist i matematik og har samarbejdet med fysik og kemi kolleger, at jeg kunne simpelthen byde med noget, som styrker viden og ligesom løfter det lidt til en anden niveau, og måske forståelse bliver lidt på et eller andet måde lidt anderledes, når man kan lege med tingene. Altså i stedet for, at man hører det der med at høre, måske siger en graf, eller måske forsøg i laboratoriet, den har en eller 2-3 dimensioner, men her kan vi så tilføje en mere. Og især i områder, som ikke kan lade sig gøre fysisk. Man kan ikke, jeg har lavet med mine elever simulering inden for Newtons lov, og Newtons lov, det er sådan set fint nok til at forstå det, men det ville være rart at afprøve det på et eller andet måde. Men vi kan aldrig slukke for tyngdekraft her på jorden, og så prøve lige at placere et legeme sådan til at stå i rummet og bare stå der. Og det kunne jeg godt programmere, og det kunne elever programmere også. Og så når man skubber til det, så bliver det bare ved med at bevæge sig og accelerere og så videre. Det er sådan nogle ting, som jeg synes, det giver ret meget læring. Eller noget det du måske i virkeligheden efterspørger lidt, kunne det være, at man mødes rent fysisk, og så kigger på konkrete undervisningsforløb sammen? Det er faktisk det, ja, i et eller andet sted, at jeg kan se mange muligheder, og så kunne jeg godt tænke mig at give skub til det. Altså lad os nu sige, kan vi komme i klasselokale måske hos hinanden? Altså jeg vil gerne kigge forbi, ikke en time, måske en møde med kolleger her i Aarhus eller et andet sted, og måske komme til undervisning og vise, hvad vi har gjort, og dele erfaringer med måske biologifag, det har jeg så ikke gjort så meget, eller samfundsfag, det har jeg ikke gjort så meget. Om vi kan kode noget der, og så give nogle idéer og så videre. Jeg ved ikke rigtig om, jeg tror faktisk, det må vi godt komme hos hinanden i undervisning, er det ikke rigtigt? Måske. Så prøv lige konkretisere det lidt mere, og se, hvad folk laver rundt omkring i landet, med hensyn til det. Og som sagt, fordi jeg synes virkelig, det giver noget. Ja. Ja. Det er da en spændende, jeg sidder lige og skriver lidt ned her. Spændende idé. Og hermed også en opfordring måske til andre om, at hvis der er nogen, der lige sidder lige nu og tænker, yes, og vi synes, vi kan se hinanden i en anden fag, så allerede nu tage kontakt til dig. Ja, jeg skulle bare lige hurtigt spørge, Line, har vi to snakket sammen på et møde sidste gang? Ja, det har vi. Okay, det var dig, jeg kunne se, jeg fik dig helt. Okay, præcis. Yes. Så, og jeg kan huske, du havde gode idéer allerede dengang. Så det er ja, godt, jeg bobler lige med det, men altså, det er det, vi måske skal... Jeg vil gerne lære folk at kende, og så måske kigge forbi og snakke i 2 timer, og invitere noget til HTX i Aarhus, og så se, hvad vi har lavet. Og på den måde bygge netværk, som kan noget sammen. Ja, spændende. Ja. Solvej, har du gjort dig et par tanker? Det ved jeg, du har. Men jeg ved ikke, om det er lige til de her spørgsmål. Nej, det ved jeg heller ikke. Altså, men jeg sidder og tænker på, altså lige det, der skete nu, det synes jeg er rigtig godt at høre nogle erfaringer, og det var der nogle sjove eksempler med Newtons lov. Det er også noget af det, jeg har erfaret, når jeg arbejder med. Det er den der lege ting, der kan komme ud af det, når man sidder og kan programmere noget og lave lidt om på modellerne og sådan noget. Det er rigtig godt, og det har også nogle gange været sådan meget godt for at få nogle konkrete idéer om, hvordan eleverne tænker de her ting. Altså jeg tænker, det kommer også an på, hvad man sådan
nu siger du, at man må have alle mulige drømmescenarier, men trods alt det her netværk, det er sådan hele Danmark og sådan, så jeg ved ikke, jeg tror, at det vi har mulighed for, det er nogle virtuelle møder. Det er selvfølgelig rigtig godt at mødes fysisk, men jeg ved ikke, om det er det her forum, der sådan lige er til det. Det er så selvfølgelig et spørgsmål om, hvordan man definerer det, men det jeg jo tænker til det er i hvert fald, at hvis vi kan bruge netværket til, at folk snakker sammen og arrangere lokale ting, det kunne man jo godt. Og så kan folk jo afgøre, om de vil rejse langt for det. Ja. Men der må gerne ske ting, som det... Ja. Ja. Nå, men det er jo rigtig nok. Hvis man kan finde nogen lokalt, måske så man ikke skal rejse så langt, så er det jo godt. Yes. Jørgen? I er lige forsvundet fra min computer. Nej, undskyld, jeg fik lige glemt mikrofonen. Jeg er meget interesseret i at se, hvordan Netlogo bliver brugt forskellige steder i gymnasieskolen, og bruge det som inspiration til den efteruddannelsesaktivitet, jeg er engageret i. Så det, der er sagt indtil nu, her er kun billige. Ja. Så du vil faktisk også godt ud og besøge nogen? Bestemt. Jeg er så bosat på Sjælland. Så. Du kan komme ud og besøge mig, så. Jeg er på Sjælland. Ellers er der jo en masse, nu har jeg lige lagt længe ud i chatten til vores bibliotek, hvor der er nogle forløb, men ja, det kan godt være svært at se, hvordan det foregår bare fra det, men du er da velkommen til at komme ud og besøge mig, hvis det er. Jeg tror, fordi klokken er også allerede ved at blive mange i forhold til vores tidsplan, så jeg tror, vi vil sige tak for input. Vi har i hvert fald fået lidt her, og så vil vi køre videre med Arthur. Jonas, må jeg lige bryde ind mest fordi, at nu er vi i en lille, forholdsvis lukket kreds her, og vi fik slet ikke Michael præsenteret før, men det er jo måske fordi de fleste af os ved, hvem Michael er, men Michael, vil du sige bare lige et enkelt ord eller to, og så, jeg ved, at du har jo også lidt fornemmelse af, hvad der sker i de andre SIG-grupper, hvis man kan kalde dem det. Så I må jo også endelig sige til, hvis der er nogle rigtig gode idéer for, hvordan man kan bruge sådan et netværk som det her. Ja, endelig. Et enkelt ord, det kunne være hej, men jeg har skrevet lidt ting ned, jeg måske også kan slutte af med, fordi så kan jeg informere lidt om, også i relation til nogle af de ting, der lige er blevet sagt, så kan jeg ligesom samle lidt op med nogle af de ting, som er på bedring eller i støbeskeen, pipeline og så videre, men så vi kan aftale at gøre det på den måde. Det er fint. Okay, jamen, så går jeg i gang. Hvad hedder det? Skal jeg lige, nu skal jeg til at finde, hvordan jeg får delt skærmen. Gør jeg der. Sådan. For den, det er det der med, man skal dele den anden, sorry. Så først skal man fuld skærm, og så sådan. Godt. Jamen det, som jeg vil tale om i dag, tror jeg går sådan på tværs af de ting, som I har nævnt som nogle af de ting, som I gerne vil have ud af netværksgruppen. Så det er jeg selvfølgelig glad for, men det kan være, at jeg lige springer nogle ting over og fokuserer lidt mere på nogle andre ting, lidt i respons på det, som I har sagt. Meget kort om mig, jeg har allerede sagt, at jeg er adjunkt her på Department of Management, så altså her, hvor vi uddanner og kan mærker og HA'er. Jeg har arbejdet med EBM i 13 år, både i undervisning og med læring, og som et forskningsværktøj. Jeg lavede noget forskning omkring HIV-forebyggelse, hvor vi byggede nogle meget store modeller med 300 og nogle af 30.000 agenter, som simulerede alle de mænd, som har sex med mænd i Chicago, i forbindelse med HIV-forebyggelse. Og derudover, så, som jeg nævnte, arbejdet med Netlogo og agentbaseret modellering i læring og i undervisning,
fra 7. klasse og op til og med PhD-kurser, og i uformelle læringsrum, så museer og så videre, og på tværs af alle mulige forskellige fag, lingvistik, matematik, samfundsfag, økonomi og så videre. Men udgangspunktet for agentbaserede modeller, det er ideen om komplekse systemer. Og de eksempler, som vi sådan typisk render ind i vores sådan hverdag, som voksne i hvert fald, er ting som aktiemarkeder, økosystemer, det globale klima, men også ned på sådan mindre fænomener, som for eksempel fugle, som flyver rundt sammen. Og det, som de har til fælles, det er, at de alle sammen er decentrale. Det vil sige, at der er ikke nogen, der sidder og bestemmer, hvordan de her systemer skal opføre sig. De består af en hel masse forskellige dele, mennesker, virksomheder, vira, dyr, og alle de her ting er helt autonome fra hinanden. De gør bare det, som de nu engang gør, men når vi så kigger på det udefra, så kan vi lægge et perspektiv på det, som siger, jamen det her er et fænomen, som for eksempel aktiemarkedet eller økosystemer osv. De her systemer er jo meget vigtige for vores overlevelse som art og planet, men også på sådan mere lidt mindre eksistentielt niveau. Så ting, som spørgsmål vi stiller til sådan nogle systemer, kan være, hvordan opstod finanskrisen i 2008, eller hvad er det, der gør, at de her boligpriser ryger op og ned hele tiden, eller hvad var det egentlig, der gjorde, at Berlinmuren faldt? Og det er jo spændende spørgsmål, tror jeg, sådan nogle ting, vi alle sammen godt kunne tænke os at vide, men kausalitet i de her systemer er meget, meget svær at få øje på. Den er svær at dokumentere, den er svær at gøre helt klar, fordi alle de her ting sker samtidig. Og et af de eksempler, som jeg synes illustrerer det godt, det er økosystemer, hvor vi har nogle forskellige rovdyr, vi har nogle byttedyr, vi har noget græs eller noget nede på det her producer-niveau, og det vil vi gerne prøve at beskrive, enten fordi vi gerne vil være sikre på, at der er mad næste år, eller fordi at vi gerne vil være sikre på, at der er nogle arter, som overlever, som er truede. Og de her økosystemer var noget af det første, som man begyndte at beskrive med koblede differentialligninger. Det vi kan se heroppe til højre, det der hedder Lotka-Volterra-ligningssættet, som blev opfundet af 2 forskellige matematikere, uafhængige af hinanden, Lotka og Volterra, så derfor hedder det Lotka-Volterra. Og jeg tror, de blev formaliseret i 1915, men så vi er sådan for lidt over 100 år siden. Og bare hvis I ikke har set den før, eller er vant til at arbejde med de her koblede differentialligninger, så jeg vil lige hurtigt prøve at forklare, hvad der foregår i dem. Så det, der står i den øverste, det er den, der har med byttedyr at gøre. Så den måde, vi kan forstå det på, det er, at delta x, altså ændringen i byttedyr, over delta t over tid, er lig med x, som er antallet af byttedyr, ganget med en reproduktionskvotient, så jo flere der er, jo mere afkom får de, og så minus en jagtkvotient ganget med antallet af rovdyr. Så hvis vi sådan tænker tommelfingerregel-agtigt, så giver det sådan relativt god mening, ikke? Jo flere dyr af den her slags der er, jo mere reproducerer de, og jo flere af dem der er, og jo flere byttedyr der er, jo flere af dem bliver spist af de her byttedyr. Så sådan ned på sådan et relativt abstrakt kausalniveau, så giver det meget god mening. Men problemet med de her koblede differentialligninger, det er, selvom de fungerer meget fint til at beskrive det, så er der meget, meget, meget få, som kan arbejde med dem. I Danmark er det lidt under 1%. Det er i hvert fald det bedste estimat, jeg har hørt. Og det betyder, at de her spændende fænomener, som vi gerne vil have, at alle har en eller anden forståelse for, dem er der meget få mennesker, som kan arbejde med sådan for alvor. Så spørgsmålet er, om vi kan lave en high fidelity, altså en repræsentation af de samme fænomener, som bibeholder så mange af elementerne som muligt, men som gør det på en måde, som gør dem mere tilgængelige
generelt for os alle sammen. Og det er jo det, som jeg mener, at agentbaserede modeller kan. Så lad os prøve at se på en repræsentation af det samme fænomen, altså sådan et byttedyr-rovdyr fænomen, hvor vi har en eller anden form for fødekæde. Så vi har noget græs, som bliver spist af nogle får. Det giver dem noget næring, og de her får, de kan så reproducere, og så kan de blive spist af nogle ulve, og så får de her ulve noget energi. Så det er sådan den grundlæggende logik, og det er den, der ligner det, som vi så i Lotka-Voltaire-ligningerne. Hvis vi skal prøve at beskrive det som en agentbaseret model, så det vi skal gøre, det er, at vi skal prøve at forklare, hvordan hver enkelt individ opfører sig. Så hvis vi skal prøve at beskrive, hvordan ulvene og fårene opfører sig, så kan vi sige, at de bevæger sig rundt i det her rum. De forbrænder noget energi, og hvis de løber tør for energi, så dør de. Hvis de har nok energi, så kan det være, at de reproducerer, og hvis der er mad i nærheden, det vil sige får for ulve eller græs for får, så spiser de det, og så får de noget energi. Og så gør vi lige en enkelt ting, som Lotka-Voltaire gør, det er, at vi lægger et lag mere ned under fårene, som beskriver græs. Men det er sådan set bare, man kan koble en til af de her differentialligninger på. Og nu kan vi lige prøve at se et eksempel på, hvordan det ser ud. Nu skal jeg vist til at skulle tro, at jeg vender mig til dem der, men ikke det sådan her. Så prøver vi at dele. Nu deler jeg bare lige hele skærmen, så kan vi se det. Godt. Så hvis vi prøver at kigge på en netlogo-udgave af det, så ser det sådan her ud. Hvis jeg starter modellen op, så har vi nogle ulve, vi har nogle får, og vi har noget græs. Og det her, det er sådan netlogo-modeller typisk ser ud. Vi har nogle skydere, som man kan skrue op og ned for. Vi har nogle knapper, som kalder nogle funktioner i koden. Og det er den måde, som vi kører de her modeller på. Så hvis vi kører modellen bare sådan med de her indstillinger, vi kigger lidt nærmere på et par af dem, så ser det sådan her ud. Og det er simpelthen de her får og ulve, som gør det, som vi så i PowerPointen. De bevæger sig rundt, de forbrænder energi, de reproducerer med en eller anden sandsynlighed, og så dør de, hvis de når, eller hvis de løber tør for energi. Og nu kommer den del, som jeg synes er allersværest, og det er altså det her med at prøve at lave sådan en interaktiv diskussion af modellen på Zoom. Jeg har stadig ikke helt fundet ud af, hvordan jeg gør det på en rigtig god måde. Men det, som jeg gerne vil have prøvet til at tænke over, det er, at vi kan se over tid, at de her populationer er mere eller mindre stabile. Tallene går lidt op og ned, men hvis vi tager et eller andet gennemsnit over noget tid, så kan vi sådan nogenlunde estimere, hvor de ligger henne. Og det vi kan se på, på den her graf, det er, at det grønne, det er græs. Jeg ved ikke helt, hvad den der farve er. Orangeagtige er får, og de sorte er ulve. Vi kender alle de her adfærdsmekanismer inde i modellen. Og nu vil jeg gerne have os til at prøve at tænke over, hvad vi tror, der sker, hvis græsset vokser tilbage hurtigere. Så den måde, som modellen fungerer på, det er, at der er et lille ur heroppe. I kan se, der står TEX 978, så der er skrevet 978 tidsinkrementer, fra vi startede modellen. Og den måde, som græs vokser tilbage på, det er, at når et får har spist det, så går der noget tid, før græsset vokser tilbage. Og lige nu, der er det 30, men hvis vi sætter det ned til 15, det vil sige, at græsset vokser tilbage på halvt så lang tid, altså det vokser hurtigere tilbage. Hvad tror I så, der sker? Kommer der flere eller færre får, flere eller færre ulve, og flere eller mindre græs? Eller bliver de måske alle sammen stabile? Prøv lige først bare lige at tænke over det, inden der er nogen, der siger noget. Hvad tror I? For hver af de tre, kommer der flere eller færre, eller det samme? Og hvorfor? Og Mirta, nu er du altså den eneste, der sidder med kameraet tændt, så nu spørger jeg altså dig. Hvad tror du, der kommer til at ske med de her tal, når vi prøver at køre simulationen videre? Ja, og hvad du siger, det er græs, der bliver mere græs. Græsset vokser tilbage på halvt så lang tid, lige præcis.
yes, så får vi lidt mere føde til fåren. Så tror jeg nok, de også stiger i antallet, tror jeg. Og når de gør det, så er det ulvene, der stiger også. Ja. Men samtidig, ikke samtidig, men lidt senere, så får fårene spist lidt mere græs, fordi de er flere af dem. Men samtidig trækker ulvene også lidt den anden, fordi der er masser af får, de spiser også lidt af dem. Så det tror jeg, det går i et eller andet retning, som er måske svært at forudsige, sådan når man tænker om det. Det ville være rart at simulere den, og så sige, hvor det går hen. Det er det, jeg tænker. Det der er det rare ved at have en simulation, det er, at vi ikke behøver at tænke så meget over det. Yeah. Men det vil vi selvfølgelig gerne, og grunden til, hvis vi havde haft mere tid, så ville jeg prøve at vise nogle andre indstillinger. Fordi vi vil selvfølgelig gerne have, at eleverne tænker alting igennem, fordi det er en del af læringen med det. Men det kommer vi tilbage til. Nu skal vi se, hvad der sker, hvis vi kører modellen videre. Så de her populationer har altså ligget relativt stabilt i et stykke tid. Nu skruer jeg lige lidt op for hastigheden, sådan at modellen kører hurtigere. Og jeg ved ikke, om det går hurtigt nok til, at I kan se. Hvad ser I ske ude der på skærmene? Det er faktisk ulvene, der uddør. Det er ulvene, der uddør. Ja, det er lidt sjovt. Det er meget sjovt, synes jeg. Hvorfor må det? Hvorfor må det? Jamen, det ved jeg ikke. Hvad tænker du? Nu, du kom med en forklaring, som jeg synes var helt rimelig. Alt, hvad du sagde, hver eneste lille kausalled i din forklaring, den var jeg helt enig i. Men det var bare ikke det, der skete. Nej, jeg prøver lige hurtigt igen at se græsset. Der er mere af det, der er flere får. Hvorfor ulvene dør? De har nok at spise. De har masser at spise. Hvad er fjenden for ulven? Altså, hvad er det, der gør, at ulven forsvinder? Så det, der er fjenden for ulvene, det er faktisk en overpopulation af får, som ender med at resultere i en overpopulation af ulve. Og det, der sker, det er simpelthen, at så jeg simpelthen kan zoome ind. Og det ved jeg ikke, hvordan man gør på sådan en Mac. Men det, som sker, det er, at vi får en eksplosion i mængden af græs. Og lige lidt tid efter det, som du sagde, så får vi en eksplosion i mængden af får. Og fordi der så lige pludselig er mad nok til alle ulvene, så spiser de helt vildt, og de reproducerer helt vildt, indtil der er rigtig mange af dem. Vi kan se, at der kommer til at være mere end dobbelt så mange ulve, som der ellers var i gennemsnit. Og når det så sker, så kan vi se her, lige sådan samtidig, så begynder antallet af får at falde meget. Og vi kan se, at de her svingninger, de bliver større og større. Så det er simpelthen sådan en oscillation, som kommer ud af kontrol, som hele tiden er selvforstærkende. Og så får vi det her fænomen. Og det er et generelt fænomen i økosystemer, at når der sker noget helt nede i bunden af økosystemet, så er de første, der uddør, det er dem, der ligger oppe i toppen. Og det ved vi jo også nu med tunfisk, med hajer og så videre, at de her top-level predators, at de er ved at uddø. Grunden til, at jeg altid viser det her som eksempel, det er dels, at de her regler, de er så simple, så når vi kigger på dem, så er det svært for os at forestille os, at vi ikke kan regne ud, hvad der kommer til at ske. Når den forklaring, som du gav mening, sådan kausalniveau eller kausalbid for kausalbid, men når der sker så mange ting samtidig, så er der bare mange ting, som vores hjerne simpelthen ikke kan regne igennem. Og det er en af grundene til, at agentbaserede modeller er gode, dels fordi de offloader de her, den sådan kognitive indsats, som vi skal lægge i og modellere det, og gør det muligt for os at prøve alle mulige forskellige parameterindstillinger af. Det, jeg plejer at tale om her, det er, vi kan fx tænke på det som klimaforandring. Græs har et meget præcist optimalt niveau af temperatur, hvor det vokser.
kommer temperaturen over eller under, så vokser det langsommere, og det er for eksempel det, der kunne ske, hvis temperaturen bliver varmere, og vi kommer tættere på det optimale. Så der sker ting, som man simpelthen bare ikke lige havde regnet med. Men det, der er det vigtigste for mig, det er, når vi sammenligner repræsentationen af de her koblede differentialligninger, så er de selvfølgelig smukke. Altså, der er noget smukt i det der matematiske, men man kan have så meget i så lidt. Men de er svære konceptuelt, medmindre man bruger meget tid på det, og eksperimentere på, hvis vi skulle ændre på for eksempel den her reproduktionskvotient, hvad er det så for nogle ting, som ligger under? Hvorimod agentbaserede modeller, det er helt klart, hvad hver kausal eller adfærdsmekanisme, hvad den mapper på i den virkelige verden. Og jeg tror, det kommer lidt tilbage til det, som du talte om, det her med, hvad er det, der tæller, hvad er det, der fylder? Er det matematikken, er det programmeringen, eller er det det fagfaglige? Og jeg tror, at det her med, at de individuelle kausalmekanismer i modellerne er nemme at pege på i den virkelige verden. Det gør, at vi kan bruge mere tid på det fagfaglige og mindre tid på at tale om, hvordan vi repræsenterer for eksempel de her koblede differentialligninger. Så det, som jeg tit taler om med agentbaserede modeller, det er som de her demokratiserende repræsentationer, som beskriver et system ved at sige, hvad er delene i systemet, hvad er det for nogle tilstande, de eksisterer i, både rumligt, men også hvor meget energi de har osv. Hvordan opfører de sig, og hvordan reagerer de på hinanden og på det miljø, som de lever i. Og på den måde kan vi også beskrive de her systemer som interagerende mikroniveau, og ikke som de her matematiske beskrivelser af forandringer på aggregatniveauet, som differentialligningen gør. Men det, som vi selvfølgelig er for at tale om, det er, hvordan får de os til at tænke over komplekse systemer. Og bare lige meget kort. Det, som noget af det, jeg skrev med min PhD for lang tid siden, var det her med, hvad er komponenterne egentlig af kompleks systemtænkning? Og det, som jeg i hvert fald argumenterer for, det består af, det er det her med at resonere om, hvad er kausalmekanismerne, og hvad er det for nogle dynamikker, der kommer ud af det, nøjagtigt ligesom du gjorde før. Hvad er det for nogle feedback loops, som kan opstå? Og det var så den del af det, som du ikke i hvert fald lige, som vi ikke så i, eller som du ikke nævnte. Alle de her ikke-lineære eller ikke-monotoniske forhold mellem for eksempel, hvor hurtigt græs vokser tilbage og populationerne, og så alt det her heterogenitet, som vi ikke helt nåede ind i, men det kan man se mere på, hvis vi kigger på populationer, som er meget små. Men man skal ikke bare kunne resonere om det, man skal også kunne begynde at forudsige, hvad er det, der sker, når vi ændrer på de her komplekse systemer. Og jo mere man har gjort det, jo mere kan man resonere og forudsige om komplekse systemer i helt andre settings. Hvis man kan gøre det med, jo bedre man er det til det med ulve og får, jo bedre bliver man til det i alle mulige andre ting. Det er der masser af forskning, der har vist. Så spørgsmålet er, hvordan bygger vi så god didaktik op? Hvad er god didaktik med agentbaserede modeller? Og det, som er så fedt ved agentbaserede modeller, det er, at eleverne begynder at tænke komplekst automatisk. Man kan simpelthen ikke lade være, fordi det er det, repræsentationen giver os at tænke med. Og det gør det meget nemmere, altså, eller i hvert fald kognitivt mindre besværligt, end de her matematiske funktioner. Og det, som generelt er formålet med at bruge agentbaserede modeller i klasseværelser, det er at få de studerende eller få eleverne til at aligne, hvad hedder det på dansk? Få deres, altså afstemme deres indre mentale model af et eller andet fænomen med computermodellen. Og den måde, som vi gør det på, det er, at vi hele tiden at skubbe dem til at reflektere og resonere, altså lave de her, forudsigelser, og så reflektere baglæns, når deres ræsonnementer ikke er korrekte. Så bare sådan en videnskabelig, hvad den hedder på dansk, videnskabelig cyklus, hvad er det, vi kalder den? Dine, Jonas eller Louis? Jeg glemmer altså altid, hvad den hedder på dansk. Men det, vi gerne vil have dem til, er at komme igennem de her iterationer, hvor de hypotiserer med et eller andet. Så for eksempel det her med, hvad sker der, hvis vi ændrer på x?
som manipulerer, altså ændrer på modellens indstillinger, eller hvad det nu kan være, simulerer det, analyserer resultatet, og så itererer. Og gå igennem det her gang på gang på gang, indtil de har en bedre forståelse for, hvad er det for et komplekst system, de kigger på. Og det, som jeg typisk taler om, det er de 5 verber. Det er altså hypotisere. Eleverne skal have et formål. Må jeg spørge om noget, Arthur? Ja, det kan jeg tro. Det er bare fordi, jeg er i tvivl om du stadig deler en skærm. Gør jeg ikke det? Kan I andre se den? Det passede med, den forsvandt for mig, da jeg lige klikkede lidt rundt, men så... Det er jeg glad for, du siger. Ved du hvad? Så prøver vi lige igen. Kan I se den nu? Og nu se her. Hvad siger den nu? Jeg tror, den er på vej hos mig. Sådan. Godt, det var bedre. Okay, undskyld. Nå, så kan jeg bedre forstå, hvorfor I var lidt... Jeg deler slidesene, så kan I se dem senere. Men de her 5 verber, så hypotiserer studerende, eleverne skal have et formål, og de skal have nok forståelse af modellen til produktivt at kunne forudsige ting. Så vi kan ikke bare vise dem en model og sige, hvad tror I, der kommer til at ske. De skal forstå, de skal have biderne. Så skal de kunne manipulere de ting, som vi gerne vil have, at de skal kunne undersøge. Hverken mere eller mindre. Men de ting, de parametre, som de skal kunne arbejde med, de skal være der. Så skal de kunne simulere i real time. Fordi det her med at se på, hvad er det egentlig, der sker, samtidig med, at man kan se på grafen, samtidig med, at man kan tænke, det at kunne at skulle tage alle de 3 perspektiver. Lina har lavet en masse arbejde, hvor man også ser koden, så et 4. perspektiv. Men det med at kunne tage de her perspektiver, analysere og tænke over, hvad der sker i real time, er vigtigt. Så det handler også om, hvordan visualiserer man det her fænomen på en måde, som gør, at eleverne forstår, hvad det er, modellen gør. Analysere, det kræver, at outputtet bliver vist med nogle konkrete data, på en måde, som gør det muligt for dem at koble det, der kommer ud af modellen, til det, de skal tænke over. Og til sidst, så skal den her læringsaktivitet hele tiden bede de studerende om at reflektere om, hvad er det, der kan blive forbedret i deres forståelse af modellen, og så skal de kunne lave nogle bitte små ændringer og se, hvad forskellen gør i den måde, som modellen opfører sig på. Jeg har nogle forskellige eksempler, men jeg kan se, at jeg er lige ved at løbe tør for tid. Det vil være sjovt. Så det her var, så I kender vel alle sammen de her demografiske modeller, men det her var fra en 2 gange 90 minutters lektion, som handlede om økonomiske modeller. Og formålet med lektionen, det var at få de studerende til dels bedre at kunne forstå, hvad er DREAM-modellen, som jo den stadig, som bliver brugt til at lave de fleste beregninger i nogle politiske partier fremlægger et eller andet. Hvad vil det sige, at der ligger antagelser i en model? Og det, som de så kunne ændre, det er simpelthen antagelserne. Hvor længe er folk om at færdiggøre studier? Hvor mange år gider folk at arbejde? Hvor mange timer om ugen gider de at arbejde? Så fik vi også koblet det på, når vi så laver de antagelser, og i sådan en social og politisk kontekst, hvad har ideologi så med det at gøre? Og så i sidste ende, hvordan kritiserer man modeller? Denne her simplere netlogomodel, og bagefter DREAM-modellen. Her var et forløb, jeg lavede også 2 gange 90 minutter til kemi om kromatografi, hvor det er så specifikt en high performance liquid chromatography, hvor de studerende eller eleverne kunne gå ind og lave de her kolonner, som kan bremse molekylerne. Og så nede i bunden, der kunne de så se, hvad er det for nogle stoffer, hvad er polariteten specifikt af de her stoffer, der kommer ud, og hvornår. Så har jeg en anden, men den tager alt for lang tid. Men det var noget, jeg arbejdede med i lingvistik her på universitetet, som er bygget på en masse historiske data om udviklingen af et helt nyt sprog fra 1640 til 1710, hvor vi ved, at der opstod et helt nyt sprog. Vi ved, hvad det var for nogle mennesker, der var, og vi ved nogenlunde, hvad det var for nogle sprog, som de talte, og det vi prøver at simulere, det er simpelthen baseret på de mennesker, der er, på vores viden om, hvordan de interagerede, hvordan de flyttede sig rundt på St. Thomas. Hvordan kunne det her nye sprog så opstå, eller mere specifikt, under hvilke
omstændigheder kan det ikke opstå, fordi så kan vi i hvert fald begynde at falsificere nogle teorier om, hvordan folk interagerede. Så det var sådan set, hvad jeg havde. Spørgsmål eller kommentarer? Jeg har lidt kommentarer, hvis det er okay. Altså, Ja. jeg synes, det er meget spændende. Det er sådan set det, jeg eftersøger. Når jeg kigger lige på, hvordan skulle jeg starte, hvordan skulle jeg overføre til mine kollegaer, fordi der er nogen på min arbejdsplads, der har hørt, at det kunne da være godt, og hvordan egentlig, hvad er det egentlig, man kender, hvordan det fungerer. Så sådan set, jeg kunne godt tænke mig at generalisere det, så vi ikke alle sammen går sådan lidt tilfældigvis i gang med at simulere tingene. Så det er sådan set den der lille billede, som du har vist, hvor der er 5, man skal først forstå proces, og så skal man lige kigge på interface. Hvad er det egentlig, jeg vil gerne pille ved? Og den der model bliver ændret. Og så til sidst gør det bare igen og igen og igen, og så sige, hvad der sker. Så det er egentlig savner lidt, generalisere det meget. Hvad er det egentlig, jeg skulle lære til at kunne mestre den der disciplin? Det er sådan set det, der er. Ja. Det er ikke nemt, jeg vil bare sige, altså man skal mestre sin faglighed først, altså man skal være inden for biologi og forstå den biologi, eller kemi, forstå det der. Og så skal man ovenpå det der bygge forståelse, hvordan kan jeg simulere det der. Så derfor er måske kunne være lidt besværligt eller svært til have en informatiklærer på gymnasiet, som skulle lære netlogo eleverne, og så skal bagefter biologilærer overtage det. Jeg synes, det vil være en god idé, at biologilærer kan håndtere netlogo, og så bygge på den måde. Ellers tror jeg nok, vi mister hinanden lige i alle der. Nej, altså min holdning er sådan set, at det er bedre, hvis der er en, som bliver rigtig god til at programmere i netlogo, eller et par stykker måske, eller måske en i hver faggruppe, eller sådan et eller andet i den stil. Og jeg ved selvfølgelig, at det er svært med de midler, der er ude i gymnasieskolerne og i grundskolerne. Man kan få købt noget tid ud til simpelthen at understøtte de andre, sådan at vedkommende kan blive den, som kan bygge netlogomodeller. Jeg vil sige, at i den forbindelse, så har jeg arbejdet eller leget meget med ChatGPT for at se, hvor god den er. Og den er altså meget, meget, meget god til at skrive netlogokode. Den er også god til at komme med forslag til, hvad det kunne være for nogle opgaver, som man kan give eleverne. Så altså, den kan skrive kode for en. Det er klart, hvis man overhovedet ikke kan skrive kode selv, og slet ikke ved noget om netlogo, så er det svært at se, om det, den laver, er det, man gerne vil have. Men jeg vil sige, hvis man først er kommet i gang, så kan ChatGPT altså skrive næsten det hele for en. Jeg tror jeg faktisk lige, at jeg vil prøve at bryde ind her, Arthur, fordi det var mig, der ligesom skulle prøve at samle lidt op på det her. Men jeg tror, Louise, vi har lige et spørgsmål fra Mette, eller et input fra Mette, tror jeg. Ja. Okay. Nej, ikke Mette, fra MM. Ja, men det er bare fordi Michael, han skal også lige nå her ordet til sidst. Men det er super. Ja, okay. Ja. Jeg vil bare sådan lige kort sige, at min erfaring er, at der er absolut lige så meget tærskel for en samfundsfagslærer til at komme ind i agentbaseret modellering, som der vil være i koblede differentialligninger. Jeg synes, det er rigtig godt med tidsafhængige modeller, fordi de laver en rigtig meget, men vores store udfordring her er jo sådan set, at vi sidder med en masse samfundsfagslærer, for hvem et indekstal er sådan set den store udfordring, selvom det at undervise det. Så hvad tænker I, hvordan kommer man over den barriere, hvis vi skal ligesom have det ud til nogle flere? Altså, jeg tænker rigtig meget, at det er noget af det, vi måske skulle prøve at arbejde videre med i det her netværk. At det er input, som jeg skriver ned, og Jonas kan se skriver, og så er det noget af det, vi prøver at tage med fra den her dag i dag. Hvordan, om det lykkes nogle steder, og hvis det er, fordi nu, jeg er jo selv samfundsfagslærer, og jeg er ikke sådan en super koder, men jeg er i hvert fald med til det her, der er også, jeg har jo et netværk af samfundsfagslærer, som også har været med. Det vil vi mega gerne tage med til netværket, hvis det er i orden. Ja.
Ja, fordi det er helt klart noget, som er relevant at arbejde videre med, tænker jeg. Ja. Og så tror jeg egentlig, fordi jeg synes, vi har fået nogle gode input, og vi har skrevet ned alle sammen, og vi skal nok vende tilbage på de ting, vi har fået. Så det tror jeg faktisk, Michael, altså nu har vi virkelig kun, eller 2 minutter, men det kan være, hvis den bliver 31, eller 32, eller 33, at det går. Fordi det er jo selvfølgelig en lidt utaknemmelig tidshorisont, du har fået her. Men jeg tror, jeg vil lade dig slutte af, faktisk. Hvis det er i orden med jer. Jamen, tusind tak, Louise, og tusind tak til jer alle sammen for at arrangere dagen i dag. Der er mange ting, jeg godt lige vil nå at sige, men lad mig starte med for det første. I ved det jo sikkert godt alle sammen, men i chatten har jeg lige nu delt et link til en hjemmeside med en oversigt over de her 7 særlige interessegrupper, vi har. Hans, du nævnte, at du også var engelsklærer, tror jeg, du sagde sproglærer, men der er jo også en for sprogfag. Og hvis I kigger på LinkedIn, hvor I kan finde grupperne, så har vi nu i alt, på nær 2, har vi 300 medlemmer alt i alt af de 7 interessegrupper. Og den gruppe, som er suverænt størst, det er faktisk de almenhumanistiske fag med 52 medlemmer, sprogfagene med 47, musiske og æstetiske fag med 48. Men det er også agentbaseret modellering med 42 medlemmer. Vi har nogle store interessegrupper, som vi også vil gøre alt for, at kan komme til at blive velfungerende. Det har været et godt møde i dag, men som jeg også sagde indledningsvis, måske kunne der have været nogle flere. Der er 42 medlemmer i alt af gruppen. Hvordan får vi aktiveret flest muligt? Det er en af de ting, vi gerne vil gøre alt, hvad vi kan fra ITVest-sekretariatets side til at skabe nogle fælles rammer om organisering af webinarer. Og lad mig i den forbindelse nævne, at vi gør på tværs af de 7 interessegrupper, der laver vi hen over vinteren. Indtil nu har vi 5 planlagt en webinarrække omkring kunstig intelligens, generativ AI og uddannelse. Det første seminar, det kommer den 4. oktober. Vi annoncerer det om få dage. Der skal nok komme information ud om det til alle interessegrupperne. Men der lærer vi også noget om at bygge rammer op for, at interessegrupper også på tværs kan fungere, tilmelding, reminder til møder og alt muligt andet. Så i fællesskab håber vi får opbygget en masse gode erfaringer for, hvordan de her netværk kan drives. Konkret omkring ABM, der har vi fået udarbejdet et hæfte. Det er også lige på trapperne til at blive præsenteret på en hjemmeside. Det skal vi også nok skrive ud om, men et hæfte, introduktionshæfte om agentbaseret modellering. Og der er mange derude, der er interesseret. Jeg var selv havde fornøjelsen sammen med Jonas at være på en konference, som 6 københavnske gymnasier arrangerede i starten af marts. Og så sent som her i fredags fik jeg en mail fra Peter Windfeldt, der er lærer på Gladsaxe Gymnasium, der vil lave noget agentbaseret modellering nu med sine første G'er her i efteråret, der skrev og spurgte om ressourcer. Jeg henviste ham selvfølgelig til gruppen her, og har jo også delt hæftet med Peter. Så der er ildsjæle derude, som vi jo meget gerne skulle have en god model for at kunne understøtte med meget mere end gruppen her. Den kursusrække, det kursus, der kørte over 4 år med 3 instanser med, hvad var det lige, 120-30, Jonas, du var også med, gymnasielærer, alt i alt, der har været igennem. Det ville jo være dejligt, hvis det kunne komme til at fortsætte. Med hensyn til fysisk møde, der har danske gymnasier rakt ud til os i ITVest og spurgt, om vi vil være med til at arrangere en kick-off-konference for informatikkens rolle i andre fag. Digital teknologiforståelse, kært barn har mange navne. Så til det arbejder vi på, så det kan blive en mulighed for fysisk, det bliver nok en gang næste år, at mødes også omkring, vi forestiller os både noget fælles plenart, men selvfølgelig også noget parallelt i relation til de 7 interessegrupper, der er. Så der bliver en mulighed der. I forhold til det med fysisk at mødes. Solvej, du skal have en tak fra Peter Windfeldt på Gladsaxe Gymnasium. Han skrev til mig, at han har fået stor hjælp af dig til at komme i gang. Så det er også en måde, netværket kan fungere på, sådan helt bilateralt og en til en. Men jeg vil slutte her og sige, at der kommer mere information ud fra ITVest omkring nogle andre supplerende
aktiviteter, specielt den her webinarrække omkring generativ AI og kunstig intelligens. Og så vil jeg sige tusind tak til jer alle sammen for at bakke op om det her, og for interessen, og især jo til ledelsesgruppen, ledelsesteamet for at arrangere webinaren i dag. Tak skal I have. Selv tak. Tak, og beklager, at jeg talte så længe, Michael. Jeg vil gerne have givet dig mere tid. Jeg vil virkelig med jer. Ja, tak i lige måde. Og jeg tror, vi siger tak for i dag. Ja, og på gensyn forhåbentlig. Og på gensyn. Ja. Hej hej. Ja. Jonas, Jeg bliver lige hængende her. Ja. Jamen, jeg tænkte også, at vi kunne lige bruge 1 minut på at... Ja, skal jeg forsvinde, eller skal jeg blive her, eller var det noget, I ville? Nej, det var bare lige sådan, bare 1 minut.